Goddag og velkommen til Midtjyllands udsendelse omkring Vipstok 2019. I dette år så vil vi gerne lave to udsendelser, så den første udsendelse den får du i dag, og det bliver sådan et lille blik ind i nogle forskellige kunstnere, for tre forskellige kunstnere, som jeg kommer ind på senere. Og det bliver et lille uddrag af nogle af deres sange, de har spillet på festivalen, og så bliver det også nogle stemningsbilleder derfra. Jeg vil gerne starte med ligesom at kigge på historien bag Vipstok, så du ligesom får en kontekst for, hvad det egentlig er for en festival. Det er jo en Vipstok, det kommer jo ligesom af Viborg, og så også Woodstock vil jeg gå ud fra, som ligesom er den her legendariske festival. Så det er en god blanding af to navne. Det er en festival, der startede tilbage i 2010, så den har været i gang i 9 år. Lige siden den startede, så er den altid fokuseret på upcoming musik, og den startede ligesom af den grund, at der var en del, der savnede, at Viborg ligesom havde den egen festival. Så startede de så i 2010, og lige siden så den så voksede sig sådan gradvist. Over de sidste år så har den været nede på Stænderpladsen omkring Domkirken i Viborg, og det er også der, den var i år. Så det er sådan et lille og hyggeligt sted, hvor der er i år var der to scener og mange forskellige bands. Så det er sådan en festival, hvor der kommer en del fra Viborg, både ung og gammel. Så det er rigtig dejligt, at vi har fået den festival, synes jeg også personligt selv. Noget af det, der er fedt ved festivalen, det er, at den ligesom tager de her upcoming bands, altså nye musikere i de fleste tilfælde, og giver dem en chance for at prøve at komme op på en scene, som ligesom er professionel, hvor de bliver behandlet professionelt. Nu er jeg også selv musiker, så jeg ved, hvor vigtigt det er ligesom at prøve at have de der oplevelser, hvor man føler, at man bliver behandlet ordentligt, for der er tit mange steder, når man kan ud og spiller, så er det jo rigtig fedt at komme ud og spille, men det kan godt være, at der ikke er sådan, altid særlig styr på det, og det er ikke altid, at der er sådan et... Man savner måske i hvert fald at komme op og spille på nogle store scener, altså hvor man virkelig føler, okay, det er sådan her, det er at være professionel, det er sådan her, det er at være ude og spille på festivaler. Og det giver Vipstok helt, helt klart, vil jeg mene. Så der er det er ligesom et af deres fokusområder. Mest af alt så er det borgerhuset, stationen, som er ligesom hovedansvarlig for det, men mest af alt så er det frivillige omkring, som lige værger, der ligesom får sat festivalen op og køre. De har også selv lavet nogle tal på, hvor mange frivillige der har været, og i 2016 så havde de målt, at der var 100 frivillige. Og i samme år så var der også 1.700 gæster. Og så har de også lavet en anden sjov måling, som siger, at de i alt har spillet 5.528 timers musik over alle de år. Så det er alligevel blevet til en hel del live musik gennem tiderne. De bands, der ligesom spiller, de bliver udvalgt via sådan, det, der hedder tryouts. Så man, i starten af januar, så kan man gå ind på Vipstoks hjemmeside, og så kan man tilmelde sig, og så bliver man sat for et dommerpanel. Så udvælger dommerpanelet nogen, der skal til de her tryouts, hvor man ligesom skal op og spille og give en performance. Og så derefter vælger dommerne, hvilke bands de synes skal være til selve festivalen. Også en af de andre fede ting ved Vipstok, det er, at det ikke er en festival, der ligesom har bestemt, hvilke bands og hvilke genre, der ligesom skal være på forhånd. Dommerne de vælger helt uafhængigt af genre osv., så de vælger kun efter kvaliteten af musikken og kvaliteten af den performance, de giver. Så man kan opleve alt fra noget elektronisk dansemusik til noget helt lækker singer-songwriter og også måske noget heavy musik. Så man får alle mulige forskellige ting, og det synes jeg også er rigtig fedt, at der er en festival i Vipstok, der er så rummelig, eller undskyld, en festival i Viborg, der er så rummelig. Så det er en ekstra fed ting ved det. I år så er der blandt andet bands som Astronaut, der spillede, hvor de havde et Sergej Svyanchenko, lidt svært at udtale, i hvert fald Sergej fra Viborg, den nærmest verdenskendte collagekunstner. Han havde lavet de havde sat nogle visuals op med ham, så de havde faktisk lavet et samarbejde med ham med Astronaut. Det var også en rigtig fed koncert. Der spillede også Athletic Progression, som er et Aarhus band, som er tre vanvittigt dygtige musikere, der spiller fuldstændig sindssygt på hver deres instrument. Så det var også en anden fed musikalsk oplevelse. Og så var der også noget andet i en helt anden genre, noget hip-hop fra bandet Asbestose. Og det er bare nogle få udnævnte af alle dem, der var, for der har været en hel del bands. Den første musiker, jeg vil præsentere for i dag, som I får et lille udklip af koncerten, det er Carl Christian. Carl Christian han er fra Hvide Sande og skriver meget jordnære tekster. Han har inspiration fra egnsfællerne Johnny Madsen og Allan Olsen, så han hopper ligesom ind i en gammel tradition af troubadour, hvor det ikke altid handler om sådan de store ting, men det handler mere om de små åbenbaringer i hverdagen, og i dagligdagen for den sags skyld.
rent lyrisk, så er det mere over i Sebastian, så det er meget poetisk, men musikalt så bliver det lidt mere moderne, og der kan måske trække tråde til musikere som Tue West for eksempel. Han har et meget nært forhold til lokalmiljøet, og det kan man også se igennem hans første single, som hedder Hvide Sande. Der havde hele lokalsamfundet faktisk været med til at støtte produktionen af indspilning af musikvideo ved at rejse penge til det. Og på den måde så fik han både radiodebut i P4 og blev også omtalt i aviser, så det var en ret succesfuld single, den første single, der blev udgivet der. Så den jeg anbefaler at gå ind og høre. Man kan finde den på deres Facebook, kan man finde musikvideoen til den, som også er rigtig fed. Men I får faktisk også en live version af det her. Så det er det første band, jeg vil præsentere, så jeg håber, du kommer til at nyde det lille udklip. Så kunne jeg faktisk godt tænke mig at prøve at høre, om I kan synge med på den her. Jeg har skrevet en sang om Hvide Sande, det er der, jeg kommer fra. Og den har et omkvæd, der lyder sådan her. Er I klar? Den lyder sådan her. Selv når det stormer vildt fra kysten ind. Skal vi prøve det? Selv når det stormer vildt fra kysten ind. Og alle mor danser om din kind. Det gør vi igen. Og alle mor danser om din kind. Så er du aldrig helt alene her. Så er du aldrig helt alene her. Hvad siger vi, hvor skal vi prøve den sidste gang? Jeg kommer her. Kom så, Vibstok! Send mig over det storm, og vi får
skal vi lige huske at sige en kæmpe stor tak til ham, der får det hele her til at lyde så dejligt. Det er ikke fordi, vi spiller godt i hvert fald. David på lyd, mine damer og herrer, giver lige en kæmpe hånd. Tusind tak for i dag. Det var dejligt. Ja, det var et lille udklip fra Carl Christians koncert fra Vibstock om fredagen. Hvis du ligesom mig, så vil du måske gå og nynne, eller måske gå og være fanget af den sidste melodi fra Hvide Sande de næste par dage, så det er lige et heads up, så du er klar på det. Den sidder ret godt fast. Det næste band, eller det næste musiker, det er noget over i noget helt andet. Og det er bandet Meterbar, eller projektet Meterbar. Det er et samarbejde mellem vokalist og rapperen Tobias Tretov og musiker Anders Fisker, og de er fra Silkeborg. Det er groove-baseret, og det er dansksproget rap, og ifølge dem selv så er det fyldt med modsætninger, grimt og pænt, lyrisk og dyrisk. Så det ligger godt, meget godt stemning for hvad I skal komme til at høre nu. Det ligger sådan over i den alternative hiphop, og de bruger mange elektroniske beats. Og noget, jeg synes især var fedt, det var, at live så tog, jeg tror det var Anders, som han hed, tog bassen frem og spillede bassen live. Og det gav en rigtig fed tyngde til koncerten, så der var god og lækker bass. Jeg ved ikke, om det går igennem på jeres stereoanlæg, men det var i hvert fald en rigtig fed oplevelse, at det var med live. De har spillet til Rock the Region, som er et regionalt sådan, program i Midtjylland, som har det formål at udvikle sådan, den rytmiske musik og sådan, de spirende unge musikere. Og ligesom give dem noget udvikling og noget støtte gennem det her program. Og så skal det også styrke det musikalske fællesskab. Så det er sådan en bestemt organisation, som også arrangerer en koncert, som de så har spillet til. De har spillet andre steder, men det er i hvert fald et jeg kunne se, hvor de har spillet. Så det er jo ret spændende. Jeg vil også lige give en anbefaling, inden vi hopper ind i koncerten. Og det er, at jeg synes, at I skal gå ind og se deres musikvideo til sangen, som hedder Stavblinder. Den kan I finde på deres Facebook. Den er vildt fed. Både visuelt, men også musikken for den sags skyld. Så nu vil jeg ikke sige så meget mere. Nu vil jeg gerne præsentere et lille udklip af deres koncert til Vibstock. Så jeg håber, du kommer til at nyde det.
Man ikke ved, hvad vi længere kan og skal gøre, så er det bedre bare at lade være.
Det var alt, I fik for Metervare i denne omgang. Som sagt, så vil jeg anbefale at gå ind og finde dem på Facebook, og i hvert fald se deres musikvideo til Stavblender. Så det er i hvert fald, det vil jeg stadig lige holde op på, at det synes jeg næsten, du skal gøre. Det sidste band, det er igen over i en helt anden genre, så I får lidt fra alle steder sådan set. Og det er bandet Maine Coon. Det er et rockband, som kommer fra Skive, og de har meget sådan en sjælefuld vokal og meget inspireret fra 90'ernes grunge scene, men også lidt spiced op med sådan 60'ernes syrerock. Så der får man også lidt fra den sådan rocktradition og sådan lidt fra sådan en historisk tid. De skubber egentlig grænserne for rock, men på samme tid så respekterer de også og forholder sig også til fortiden. Så synes jeg, det er et fedt mismatch, at man ligesom tager nogle af de gamle ting op og giver det sit nye spin. Og det synes jeg også helt sikkert, at de har gjort ret succesfuldt. De har en vild fed scene, sådan presence, altså de er rigtig fede på scenen, og der er rigtig høj energi. Så det er næsten noget, man er nødt til at opleve live. Jeg tror ikke, det er svært at få igennem på tv, men jeg tror stadig, I vil nyde koncerten. Og så håber jeg, at I bliver inspireret til at måske at tage hen og se dem live. De er i hvert fald rigtig fede, ligesom de andre to bands også var. De har også spillet til Rock the Region, som jeg nævnte ved Metervare. Den her ligesom organisation, der ligesom støtter unge og nye spirende bands. Så hvis man finder dem andre steder, så tror jeg, man kan gå ind på deres Facebook og se, hvor de næste spiller. Og ellers så vil jeg egentlig ikke sige så meget, end at præsentere det sidste band her, Maine Coon, og et lille udklip af koncerten på Vipstok. Kom nærmere, kom nærmere, mine damer og herrer.
vivo. Ja, det var faktisk alt for i dag. Jeg håber, du nød de udklip af koncerten, der var. Og så håber jeg også, du får lyst til at måske tage ud og se dem live, hvor at det er jo, musikken skal jo opleves live helst. Så det vil jeg anbefale at tjekke dem ud, og måske finde ud af, hvornår de spiller, og finde det på Facebook. Jeg vil også anbefale at tjekke alle de andre bands ud, der spiller på Vipstock, for jeg synes næsten hele line-up egentlig har været super fedt. Og så er det jo værd at se, hvilke sådan nye bands i undergrunden, der er rundt omkring i Danmark. Så det er også en lille anbefaling. I næste weekend så kommer vi til at sende en anden del af udsendelsen om Vipstock, og det bliver et interview med Svend Kromann Bøtcher. Han har været frivillig og været inde over noget af processen i at planlægge festivalen, så der kommer vi til at omhandle lidt mere omkring, hvordan det er at være frivillig, og hvordan det er at være med til at arrangere forskellige events, der omhandler musik og festivaler. Så der håber jeg også, du vil se med. Om ikke andet, så er jeg i hvert fald rigtig glad for, at du så med i dag. Så tak for i dag, og rigtig god weekend.